Velkommen indenfor her i Unibet Expert TV-studiet. Vi er i gang med anden runde af puljekampene ved EM. Rumænien møder Schweiz her i deres anden kamp, Frederik. Rumænien mod Schweiz. Hvad er det for en kamp? Ja, men jeg tror, det bliver en meget, meget tæt kamp. Måske lidt trist kamp at se på, så jeg tror, den bliver under 2,5. Ved du hvad? Det er vand på min mølle, for jeg tror, at vi som i rumænernes første kamp ikke får nogen scoringer den første halve time, så 0 mål imellem minut 0 og 30. Men der kommer et mål, for jeg tipper Rumænien til at score. Schweiz, de holdt clean sheet 5 gange i gruppespillet. Men det var 2 gange mod San Marino, 2 gange mod Estland og 1 gang i en hjemmekamp mod Litauen. Rumænien er altså stærkere end de 3 modstandere. Bare spørg Frankrig. Rumænien får scoret i dag. Per? Ja, du kan bare bemærke dem, hvor den tipper længere og længere over mod Rumænien, så gør jeg det komplet her. Jeg kan nemlig se værdi i Rumænien. Af en eller anden mystisk årsag, så er schweizerne favoritter her, til trods for, at de er så håbløst ineffektive oppe foran. Altså, Haris Seferovic er de begyndt at kalde chancen tot ned i Frankfurt, og 3-4 store chancer, han brænder i første kamp. Det ser angrebsmæssigt ikke specielt godt ud. Jeg synes, rumænerne gjorde det væsentligt bedre mod Frankrig, end vi havde regnet med. Så jeg kan finde fin værdi i en et krydsgradering på Rumænien. Tro på rumænerne, men i hvert fald så er vi ret overbeviste på den her side af bordet, at der ikke bliver alt for mange mål i kampen, når det hedder Rumænien mod Schweiz.